Hej så. Igen i år holder vi Black Week i Packyard fra den 25. november til den 1. december, hvor vi kører op med 80% på hvilken brand, såsom Edwin, Salomon, Kahu, Manastash og mange flere. Så kom forbi i enten vores butikker eller online. Og husk, at vi bytter helt frem til den 10. 1., så du kan sagtens finde dine julegaver under vores Black Week.